LiftUp has just launched the new Razr 2 with a number of improved actions, including an expanded and customized audio page that improves users' experience and use of the product. Here we will meet Flemming Eriksson, the proprietor of LiftUp, as well as Birgitte Rode and Jonas Rode-Vass from the company Sound Branding for a small talk about the collaboration, the results and the challenges they encountered in the process. Sound has always been an important part of people's navigation. We experience and understand both through the sound and the sounds awakening our deep instincts. We know the sound of the siren, an ambulance, a slowing car, but also the sounds of the ice cream man, a Nokia phone, and the news on the television. Since the invention of the phone, design sound has become a part of products. As development progresses, it is necessary to apply a professional sound design, which both supports the use of product's application and the user's experience, but which creates differentiation from competing products. Sound design is therefore increasingly used by innovative Danish companies, as in the case here, where the companies Sound Branding and LiftUp, which have just completed a successful collaboration regarding Razr 2. To produce cutting-edge aids, the company LiftUp is known for their innovative welfare technology, combining aesthetics, quality and functionality. LiftUp was founded in 2003 and has since then developed and launched a large number of successful welfare technology products. In 2014, the first Razr came on the market, a lifting chair that has the advantage that one person can help a fallen person up without further assistance. Hvad fik jeg til at samarbejde med et professionelt lyddesignfirma som Sound Branding for at komme i mål med jeres idéer til Razr 2? Jamen det gjorde vi i forbindelse med, at vi skulle udvikle en generation 2 af vores Razr, vores løftestol. Og vi har lavet en masse feedback og brugerundersøgelser, hvor at det viser sig, at selve brugen af produktet var ikke så intuitivt, som vi selv havde forestillet os. Så var vi nødt til at skulle have en tredje dimension på lyd, for at få brugeren guidet mere ind i, hvordan produktet skal bruges. Og i den her implementation af lyd i jeres produkt, stødte I så på nogle nye udfordringer? Ja, det gjorde vi. Den første udfordring, det var egentlig at få designet de her lyde. Det fandt vi ret hurtigt ud af som ingeniør. Det var ikke bare lige at gøre, for lyden skulle være intuitiv. Det skulle ikke bare være en eller anden blip-bot-lyd. I den gamle version, der havde vi nogle lyde, men det var mere morselyde, som man kalder dem, fordi det var entoner, og så var det noget med, så kunne den bippe 1 eller 2 eller 3 gange, og det var ingen, der kunne finde ud af. Det skulle være nogle lyde, som man associerer til. Når man hører den her lyd, så tænker man, nå, det er det her, der sker. Og i den forbindelse, der tog vi kontakt til Sound Branding for at få designet nogle lyde. Hvordan var samarbejdet så fra Sound Brandings side? Jamen, lige så, jeg synes også, det var interessant. Vi havde nogle udfordringer i, det var en lukket plastikkasse til at starte med, hvor vi havde noget akustik, der skulle bryde igennem. Vi havde samtaler frem og tilbage med at få det til at fungere. Og i forhold til, at det skulle være intuitivt, og det skulle virke på alle sprog, sådan set, så vi havde mange overvejelser med, hvad er normerne i forhold til støj og larm? Hvad opfatter man som larm og lyd? Hvad er alarmerende og hvad er behagelig lyd? Og vi havde mange overvejelser ind i det. På et tidspunkt troede vi også, at vi fik en god idé ved at sige, hvis personen er for tung, så sagde vi, too heavy, get off. Så fandt vi jo ud af, at nøglen til det er, at i det tilfælde, man vil bruge sprog, så skal man bruge 38 forskellige sprog i det her tilfælde. Hvis man kan lave et intuitivt, brugervenligt lyddesign, så er det jo en vanvittig stor besparelse, kan man sige. Ja, det vil sige, det var også et af kravene fra vores side, at det var, at det skulle ikke være tale, fordi det var jo sådan set det nemmeste, det var at indføre nogle tale, og så kan man sige de forskellige ting. Men det gør jo så kan vi ikke lagerføre vores produkter, fordi så skal de jo, som Birgitte siger, så skal de jo lagerføres i 38 forskellige varianter, alt afhængig af hvad for et land det bliver solgt til, og det duer ikke. Hvordan bliver man sige konkret, kommer man fra problem til løsning?
Jamen, vi inddelte alle lydene i 3 kategorier med nogle funktionslyde og nogle advarselslyde og informationslyde. Og vi besluttede, at de skulle have nogle forskellige overordnede karakteristika, og så fik de hver deres touch inden for det, som for eksempel at en overload skal være mere end nu er der 50% strøm tilbage, og mange forskellige overvejelser inden for det. Og det her samarbejde, I så fik afstå med lyddesignfirmaet Soundbranding, hvad var din oplevelse af det samarbejde? Jamen, det var et interessant samarbejde. Der var nogle barrierer, der skulle overvindes, ikke mindst fra ingeniørteamet, fordi vi havde lidt holdning, jamen sådan nogle lyde, hvor svært kan det være? Men vi fandt ret hurtigt ud af, at det er faktisk ret svært at designe nogle lyde, som passer til ind i den kontekst. Og der er simpelthen behov for nogle professionelle lydfolk, der har noget forstand på det. Hvad som i forhold til så mange andre produkter, det kunne bare have brugt alarmlyde, ligesom de har brugt? Hvor ligger differentieringen så henne? Altså, differentieringen er lige præcis på alarmlydene vanskeligere at lave, end den er på informationslydene, som er mere abstrakte og mere designet. Funktionslydene, der har vi også nogle bestemte forventninger, men det skulle jo gerne være sådan, at LiftUp i det sidste ende har elimineret nogle konkurrenter i hvert fald, fordi man får en bedre brugeroplevelse af produktet, fordi lydene er tilpasset og originalt designet. Vi har jo naturligvis lavet en opfølgende brugerundersøgelse, efter vi har introduceret de her lyde på det nye produkt, og der har kun været positive tilbagemeldinger, og tilbagemeldinger de har generelt været, at de her lyde, de er rigtig gode til at guide og til at hjælpe. Og det vil sige, er der en udfordring, som Birgitte siger, at den er ikke samlet rigtigt, jamen så får man egentlig en klar besked om, at der er noget galt her, og så lydende sammenhold med, vi har noget lys også på, nogle lysstiver, de 2 ting samspil, jamen så er det ret intuitivt, så finder de hurtigt ud af, hvad udfordringen den er. Er det her en trend? Altså ser vi andre virksomheder også begynde at gå ind i det her? Hvordan er det med resten af verden? Jeg kan bare se fra virksomhedens synspunkt, så er det overordentligt vigtigt at kan differentiere sig i forhold til konkurrenterne. Og inden for vores felt, inden for velfærdsteknologi, der ser jeg, at der er vi lidt first movers på det her punkt med hensyn til lyd. Alle vores konkurrenter, de har måske nogle lyde, men det er mere sådan nogle bip-lyde, hvor det her med at prøve at lave nogle intuitive lyde, som er specielt designet til den kontekst, de er inde i, det er ret nyt, men jeg er ret sikker på, at det er også noget, der kommer for at blive. Og det ser man også i mange andre brancher.